Og hvad har dine overvejelser været, altså ud over de ting, som vi har talt om? Altså, hvad er det for nogle tanker, du har gjort dig omkring det at skulle spille? Mit mål er, at jeg skal til VM i Katar. Altså det, jeg skal med til VM, jeg vil have mulighed for på det tidspunkt, jeg skal med. Og det er ligesom med det mindset, der har været hele tiden. Jamen, det er et mål, og det er en drøm. Og hvis det hele går, som det skal, jamen, så håber jeg selvfølgelig, at man bliver udtaget. Det er noget helt andet, man kan spille fodbold. Det er noget helt andet. Men tanken og drømmen om, at man kan komme tilbage. Og jeg kan komme tilbage, for jeg føler ikke, der er noget. For det første føler jeg ikke, der er noget sket, fordi min krop har det fint, og den er ligesom ved at være i fin, rigtig fin form igen. Så det er ligesom været det mål, der var, og det er nu vi selvfølgelig trods alt lang tid til. Så indtil da, jamen, så er det bare at spille fodbold og bevise, at man trods alt godt kan komme op på samme niveau igen. Men hvad fylder landsholdet? Altså, det var jo på landsholdet, du faldt om. Altså, hvad fylder det i den her proces? Jamen rigtig meget. Altså, det er jo som sagt selvfølgelig, når jeg siger VM i Katar, så handler det også om, at man selvfølgelig er på landsholdet. Og drømmen er jo selvfølgelig at komme på landsholdet igen, og netop kunne spille i parken igen, og bevise, at det var en one-timer, at det ikke sker igen, trods alt. At man kan ligesom bevise, at det er sket, men vi er videre, og jeg godt kan spille på det danske landshold igen. Så er det igen op til landstræneren selvfølgelig at se, hvor godt man står fodboldmæssigt. Men med hjertemæssigt, så er der ikke nogen ting for, at det ikke skulle kunne lade sig gøre.